dag skal vi snakke om potensregneregler. Et eksempel kunne være x gange x gange x gange x gange x. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Det vil sige, at det vil være det samme som at skrive x i femte. Vi har så nogle regneregler for de her potenser, og dem vil vi lige gennemgå. Første regneregel omhandler, når to potenser med samme grundtal bliver ganget med hinanden. For eksempel x i tredje gange x i femte. Hvad sker der så med de to? Vi prøver lige at skrive det ned. Vi starter med x i tredje. X gange x gange x. Det var vores x i tredje. Så går vi gange, og så vores x i femte. X gange x gange x gange x gange x. Og hvad er det så lige med? Jo, vi kigger lige. Vi fjerner lige parenteserne. X gange x gange x. Så gange x gange x gange x gange x gange x. Hvor mange er der nu her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det vil sige, det er lige med x i 8. Nu kan den smarte måske se, hvad der er sket her. Vi starter og kigger op på den her igen. X i tredje gange x i femte. Det bliver x i 8. Fordi regnereglen hedder nemlig her, at når man ganger to potenser med samme grundtal, så må man plusse eksponenterne. Så man kan skrive det sådan her. X i tredje gange x i femte. Det er det samme som at sige x i tredje plus 5. Det vil sige, det er x i 8. Man kan skrive det som en generel formel ved at sige x i ente, altså x i hvilket som helst givet tal, gange x i emte, altså x i hvilket som helst givet tal, er det samme som x i n plus m. Og det er vores generelle formel for at gange to potenser. Nu noget til regnereglen for division af to potenser med samme grundtal. For eksempel kunne vi have x i femte divideret med x i anden. Hvad må det bliver til? Vi prøver lige at skrive den ud. X i femte kommer til at se sådan her ud. X gange x gange x gange x gange x. Delt med x i anden, som ser sådan her ud. X i anden. Nå, nu kan vi kigge på den her. Den her x og den her x går ud med hinanden. Og den her x og den her x går ud med hinanden. De giver 1, og derfor kan vi fjerne dem. Det vil sige, at tilbage har vi x gange x gange x, som er jo det samme som x i tredje. Så x i femte divideret med x i anden giver x i tredje. Så har den smarte nok set, hvad der sker heroppe. Fordi når vi siger x i femte divideret med x i anden, så er det det samme som at sige x i 5 minus 2, og det er jo det samme som x i tredje. Vi kan igen skrive det på en generel formel. For eksempel kan vi sige x i ente divideret med x i emte. Her betyder det, at x opløftet i hvilket som helst givet tal, divideret med x opløftet i hvilket som helst givet tal, er lig med x i n minus m. Og det er vores generelle formel for division med potenser.